Jo, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Det her, det er den anden video, jeg laver med Call of Duty Vanguard, fordi at jeg har helt eksklusivt fået lov til at sidde og spille spillet før alle andre, hvilket er mega freaking cool. Så hvis I gerne vil se nogle flere Vanguard-videoer, husk at smide et like på den her video, og så husk at subscribe til kanalen for at se noget mere Vanguard-content, fordi at Call of Duty Vanguard med Warzone og alt det her, det bliver et kanon Call of Duty år. Så sørg for at være subbet, og så ja, det så direkte ind i videoen. What is up? We are back in the game. Vi spiller Domination nu på et map, der hedder Red Star. Det er nok et eller andet form for Red Star. Hvad kan det være? Det er nok noget Sovjetunion-agtigt noget. Det er det, ja. Sovjet Union. Pretty good, pretty good. Så ja, Domination. Og vi kører med en SDG lige nu med nogle attachments på. Et eller andet form for Red, der skal jeg se her. Jeg ved ikke helt, hvem vi spiller imod. Vi er sammen med Recrint og Tasty, hvilket er... Beacon, der jeg spiller turnering imod, og Tasty, ham har jeg blevet dræbt rigtig mange gange af i de tidligere games. Hvis I ikke ved det, så har jeg uploadet en tidligere video, hvor der er, jeg sidder og giver mit førsteårsindtryk af, hvordan det er at spille spillet. Jeg har uploadet en video i går, må det være, i forhold til, hvornår den er kommet op. Men ellers bare tjek den tidligste video. Den ligger lige heroppe i kortene. Så hop ind og tjek den video engang. Der er det, jeg prøver at spille noget, der Patrol, som er lidt sådan en slags hardpoint-agtig game mode. Hvordan man skal holde sådan et slags... man skal holde et objektiv. Og sørge for, at det ikke bliver taget af fjenderne engang. Så spiller vi så det helt klassiske Team Death, eller Domination, er det så. På det her Red Star map her. Så, men det er pretty good. Jeg glæder mig til alt det Vanguard-content, der højst sandsynligt kommer til at komme. Nu ved jeg ikke lige med helt med campaign, hvordan jeg har det med den. Kan jeg ikke tage den her? Nej. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med kampagnen nu, fordi at... igen, 2. verdenskrigsspil. Der skal altså være nogle hagekors, der skal være noget Hitler, der skal være det ene eller andet. Ikke fordi jeg er helt fascineret af Nazi-Tyskland og 2. verdenskrig sådan der. Men det er man måske lidt. Altså, man kan godt blive enig om. Prøv lige en gang. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I godt synes, at... altså noget 2. verdenskrig sådan noget der. Det er lidt fascinerende på en eller anden måde. Det er i hvert fald den mest spændende krig, der har været, synes jeg. Sådan noget Sovjetunionen, der var en kold krig. Der var ikke så meget krig over den jo, men altså... Og alt det der foregår i Afghanistan og sådan noget der. Jeg synes, det her det er lidt mere... Er et verdenskrig, det er... Det er sgu en fascinating måde. Også hvis man sammenligner sådan noget 2. verdenskrig med 1. verdenskrig. Der er sgu ikke noget, der fejrer 1. verdenskrig, så man sådan... Altså hvis det er, man nævner 1. verdenskrig, hvad er det så, I tænker på, agtigt? Der er ikke nogen, der lige har noget der. Der er ikke nogen, der forløfter mig. Good enough. Men ja, som sagt i tidlige video, hvis I godt kunne tænke jer at se noget mere med Vanguard og med... Ja, bare generelt Warzone-video, også Call of Duty-video, så smid en like på den her video her, og skriv i kommentarfeltet. Hvad jeg godt kunne tænke jer så mere af. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave noget mere gaming-indhold af en eller anden. Det er også bare lidt svært, når man streamer. Det er også derfor, de meste gaming-ting, det er jo fra stream af. Men det er jo fordi, når jeg sidder og spiller, så gamer, så gør jeg det på stream jo. Det er ikke fordi, jeg har så meget tid til lige at kunne sætte mig ned og så optage en gaming-video, hvilket jeg egentlig godt gad at kunne, men så er jeg nødt til at give afkald på nogle streaming-tider, hvilket jeg heller ikke har det så fedt med. Der er smæk på den her. Det var der første killstreak, jeg fik der. Hvad er det, jeg har fået der? 4. Okay. Bank. Spændende. Det der Intel. I har vist noget der. Så der er egentlig ikke, hvor mange af de der scoresyks, der er sådan historisk ukorrekt, fordi... Nu ringer man så en UAV ind med en... ej, sådan spy plane, som har der altid har været, sådan nogen, der giver information om, hvor fjenden er. Det er der nødt til at have været i mange år. Sådan her, have en fly op i luften for at finde ud af, hvor fjenden er henne, det kan ikke være helt nyt. Man kan se, den, når den scanner går nok helt. Der er en anden, der konstant scanner rundt omkring mig. Er det en eller anden, jeg tror det er den der perk, der hedder Forward Intel eller sådan noget der. Sådan en rød perk. Igen, alle perksene her i, det kommer højst sikkert også med i Warzone, hvilket jeg er lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at blive, fordi... Scanner den stadig? Eller var det bare den der, okay, det var ikke en perk, der gjorde det. Men jeg glæder mig til at se de nye perks, der kommer. Hvad de gør. Nu tror jeg, der er mange perks, noget som Ghost og sådan noget der. Den gør nok det samme, som den altid har gjort. Jeg ved ikke, om der kommer til at være en Vanguard-version af den perk. Intel, det er sådan en... Okay. Spændende. Hvad foregår der herinde?
Bloodthirsty. Bloodthirsty. Den er så meget sjov at bruge den her pistol her. Det er sådan en maver, lidt ligesom den, der man havde i Origins i Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Det kan man sgu godt huske. Det kan man sgu godt. Kæft, man. Det er helt mærkeligt at sidde og spille offline sådan noget her. Normalt sidder jeg og streamer det her, men jeg må ikke streame det, fordi jeg spillede det første... den tidlige video, jeg ved ikke, om vi så video fra i går. Det er første gang, eller for den klok, den kom ud, det der, jeg må vise spillet til offentligheden. Ellers har jeg jo sådan sagt til, at Activision, det lover jeg ikke, jeg ikke gør. Nej, jeg kørte det som en god streak der. Genialt. Men ja, man kan sige, at jeg føler lidt, hvis man kommer tilbage på den her engine-snak her, hvis jeg ikke har set den første video, det vil jeg anbefale at gøre. Hop ind og se den. Men der snakker jeg helt omkring om Warzone, og jeg snakker lidt omkring engine, og jeg snakker lidt omkring Cold War. Og hvordan det egentlig kan være, at Cold War måske skuffer lidt, i forhold til hvad man lidt forventede, i forhold til opdateringer og sådan noget der. Men grunden til, at for at gøre en kort stå langt, det er jo, at det her spil her, det er lavet på den samme engine som Warzone. Og den samme engine som Modern Warfare, fordi Warzone er jo en del af Modern Warfare, kan man sige. Så den er lavet på samme engine, hvilket vil sige, at det er meget nemmere. Altså for det første, alle de år, de har brugt på at udvikle det spil her, det har de ikke skulle bruge på at lave en eller anden mega avanceret engine, for den er jo allerede lavet. Det, de skal fokusere på, det er at lave et godt spil, fordi engine, den er allerede god, den er allerede bygget. Ligeså vel som FIFA. Der var der også, jeg tror først, det var da, de skiftede til PlayStation fra 3 til 4, der kom en ny engine og sådan der. Men igen, så kan man bruge tid på at, sådan kan man sige, raffinere en allerede god engine, og så bare kun gøre den bedre og bedre. I stedet for at sidde og skifte engine, fordi der er så mange ting, man skal ændre på. Hvordan våbnene virker, hvordan folk løber og sådan noget der. Og alt sådan noget, og hvordan man cancel slider, og alle mulige ting. Så de har forhåbentlig gjort det nemmere. Eller brugt mere tid på at lave federe ting i spillet. Så som maps. Nu er der også 20 baner i multiplayer, hvilket der ikke plejer at være i Call of Duty. I hvert fald ikke. Det har vi i hvert fald ikke haft i lang tid, der har været. Jeg tror, Cold War havde 8 launchbaner eller sådan noget. Der er kun 12. Så der er altså ret lang vej fra 8 til 12, kan man sige. Eller fra 8 12 stykker til op til 20. Jeg ved ikke, om det er med alle mulige store maps i game mode, det er lidt bange for. Fordi 20 launch maps lyder rigtig godt. 20 normale multiplayer maps, det lyder sindssygt. Men lad os sige, det er sådan et map som det her, så er det måske lavet en større version. Og så kaldt det noget andet, fordi det er til et eller andet game mode, hvor det er, at man skal være 32 vs 32, som det her map måske ikke lige er så godt til. Fordi det er lidt for småt, hvis man er 32 spillere på hvert hold. Så ja, men de begynder også at være lidt presset Call of Duty, i og med at der kommer jo Battlefield også her snart. Hvis jeg også kunne tænke at se mig streame det og spille det, igen, skriv ned i kommentarfeltet. Jeg vil lige, de her videoer her, dem vil jeg rigtig gerne lige hoppe ind og læse kommentarerne på, hvad folk de synes. Jef, man. Så ja, men husk nu altid at også follow min Twitch-kanal. Det er sgu the place to be, hvis man gerne vil se noget rimelig lækker Call of Duty content. Det er også der, vi spiller turneringer og så videre, og nogle af de highlights, der på kanalen, de bliver først streamet inde på Twitch. Så sørg for at være subscribet til den. Eller vær follow inde på Twitch. I må også gerne sub. Det vil jeg sætte meget pris på. Det var rigtig cool. Men ja, der skal helt klart laves en masse Vanguard og Warzone content, når det engang endelig udkommer. Jeg vil så sige, der gik jo noget tid, før det var, at Vanguard eller Cold War tingene kom ind i Warzone. Det var nok for ikke at ødelægge hypen for meget ved Cold War. Og så fik Cold War lige en måneds hype, og så kom det over i Warzone. Fordi jeg tror, der gik en halvanden måned, før det var våbne for Cold War, de kom ind i Warzone. Vi er i gang med fuldstændig der triple cap dem her, eller hvad? Jeg føler lidt værre. Vi sidder og spiller med nogle rimelige hardcore folk her. Pretty cool. Han der dræbte mig ham der, det skal han lade være med. Losing objective Baker. Take in Charlie. Incoming grenade. Kæft, man. Det føles rigtig godt, det spil her. Jeg vil sige, det føles ikke lige så halvfærdigt, som Cold War gjorde i sin tid, dengang at vi fik lov til at spille det før tid, ligesom vi gør nu med det her. Ja, det føles som et færdigt spil. Det er nok bare mængden af indhold, de smed ind. Men det er jo fordi, at det er Modern Warfare, bare med et nyt skin på, og så nye våben og nye baner og sådan noget der. Hvilket jeg har det helt fint med. Ligeså vel som folk, de betaler 60 euro for det nye, eller 400-500 kroner for det nye FIFA og så videre. Og så sige, FIFA de plejer at være en del billigere. Jo, sindssygt play det der! Let's go! FIFA det plejer at være en del billigere end Call of Duty, men det er også fordi, at
Jeg tror heller, at de vil sælge dig spillet, og så regner med, at du køber en masse FIFA points, frem for at sælge dig et dyrt spil til at starte med. Jo, godt play der. Det var final kill, godt nok. Og så vender jeg mig lige om der. Får man ikke det med? Nej, det gjorde man ikke engang. Ærgerligt. Killcams er ikke så gode, det her, vil jeg sige. Det var det, de er lidt bedre i andre cuts. Så Cold War, det er fokuseret på det bedste play i løbet af kampen. Hvilket giver lidt bedre mening end bare det sidste kill, fordi især sådan noget som Domination, det er bare noget med point at gøre. Alright, cool. Andet map her engang for den her video her. Hvad tager vi? Vi flækker godt nok meget rundt med den der STG der. Jeg tænker, om man skulle tage den igen. Skal vi? Det her map her, det ser lidt mere... De skal smide noget hagekors op, mand. Jeg gider ikke det her censureret lortepis, altså. Til start med, så gjorde man det lidt for tyskernes skyld, fordi at de havde sådan en regel med, at det skulle være censureret. Men de, i Tyskland, der har de vist lusende lidt op igen. Så det kommer bare ind på, hvor historisk præcis det er. Du må ikke bare smide hagekors ind i spillet, bare for hyggens skyld. Det skal have en eller anden historisk relevans. Men i og med, at vi sidder og spiller Call of Duty Vanguard, som foregår i 2. verdenskrig, så rækker jeg godt ud fra det her historiske relevans. Så bliver snipet i ryggen. Jeg hoppede også ud af et vindue, lige ud af ingenting, så det er klart. Men ja, vi spiller bare King of 5 nu. Classic game mode, det er, hvor man skal samle dog tags for at vinde. Det hold med flest dog tags, de vinder selvfølgelig. Og det er sådan, at hver gang man har dræbt en, så skal man så nakke deres dog tags. Sådan der. Mega cool. Så, men hvad var det map her, der hed? Det var Eagle's Nest. Det ser altså lidt... jeg ved ikke, om der kommer... shit, der var lige dobbeltkill. Det er lækkert. Eagle's Nest, det lyder sgu lidt... hvis man lige tager det fra sådan en campaign-aspekt, så lyder det lidt som om, at det er en eller anden rimelig højt op. Et eller andet, måske Adolf Hitlers fucking compound. Men man højst sandsynligt skal infiltrere, for der er et kæmpe stort rundt bord der. Eller ikke rundt bord, men et kæmpe stort langt bord. Ligner lidt et meget stort hus oppe i noget, der ligner sådan noget alberne. Hvad hedder det? Men man sagde jo, at det uden at lyde som historielærer. Jeg er alle sammen historielærer. 5.000 likes på den her video her, og jeg bliver jeres historielærer i det næste video. Ekstra en. Men shit. Men ja, Hitler, han var fra Østrig, mener jeg. Hitler var jo ikke selv tysker, men han fandt ud af, at det var tyskerne, der skulle igennem for... For ligesom at sejre. Så men ja, han der er jo meget med Østrig og alberne for hans vedkommende, hvor han også har boet og sådan noget der. Så det kunne godt være, det var en eller anden mission, hvor man skulle lige plukke Young Adolf en gang. Men det er bare Call of Duty, der bare aldrig haft et Call of Duty med ham i, tror jeg. Der har altid været en anden kæmpe ond superleder, men de aldrig kalder ham Hitler. Jeg ved ikke, om det er, fordi folk de er for bange for at lave det i spillet, eller hvad det er. Så jeg får nakket lige dog tags her. Elsker objectives. Åh, shit, man lige fik en stun i nakken. Men ja, så det er højst sandsynligt, fordi de fleste multiplayer maps, de er lavet ud fra et eller andet campaign map. Hvilket er smart nok, fordi hvis du designer en kæmpe bane i single player, jamen så kan du godt også smide det ind i multiplayer, så lave nogle, selvfølgelig skal det også passe med, at du har nogle ordentlige, du har nogle ordentlige spawns, og det er sådan, det er færre spil på begge sider og sådan der. Map designs er ikke så nemt igen i multiplayer, men man bruger ligesom de samme assets sådan der, fordi når først man har lavet sådan en bane her, så kan man lave mange ting med det. Man kan smide det ind i Warzone, man kan lave multiplayer map ud af det, man kan også lave zombie map med det, ligesom det er gjort i jeg nåede ikke lige knife'en der. Ligesom det er gjort i Cold War med det der Outbreak der, det er også en masse multiplayer maps, de bare har valgt at smide ind i zombies. Som folk rundt er rimelig vilde med, af hvad jeg kunne forstå i forhold til, at folk, de synes, at Outbreak, det er rimelig grineren. Jeg er ikke personligt selv fan af det, men jamen, jeg skal de skide dogtags der. Vi har 26 nu. Så ja, men jeg regner med, at vi spiller ikke game mode med efter, fordi der er to andre game modes. Det er det der Blitz, både Kill Confirmed og Domination vist, men jeg ved sgu ikke lige, hvad det der Blitz skal betyde. Det er mere det, jeg er lidt nysgerrig på. Så hvis det bare er en eller anden opgraderet version af den normale version af game modet. Nej. Jeg ved ikke lige, hvorfor han ikke døde ham der. ja. Men ja, pretty cool, pretty cool. Et map mere, og så er det vi tænker for den early access her. Jeg ved ikke, hvor meget mere early access jeg får lov til at spille, før der kommer den endelige beta. Det er sådan lidt, jeg ved ikke, hvor spændende betaen måske er i teorien, fordi nu har jeg spillet det her, og det er sådan lidt, det føles meget ligesom Modern Warfare. Det tror jeg også, at mange af jer, når I prøver betaen en gang, der kommer til at være åben beta-weekend, når I kommer til at prøve det.
Så finder jeg også ud af, at det er meget... Man kan godt lade det... Man kan godt mærke, at det er baseret på Modern Warfare i hvert fald. Hvilket er ret lækker, fordi der... Modern Warfare engine, den er bare lækker. Altså, det føles som Call of Duty, det her. Og sådan har det bare altid været. Modern Warfare, de har bare altid haft nogle mega gode engines. Det føles virkelig bare som et nymoderne og lækker cut, det her. Hvilket er mega lækkert. Og så... altså... Jeg har kun... Igen... Det er altid forventningerne, som der er, der ødelægger de fleste ting. Så man skal ikke sætte sine forventninger for højt. Men kæft, mand! Jeg tror, det er gode sager for Warzone's vedkommende. Det kan det næsten kun være. I mean one thing and one thing only. It's gonna be fucking good. Oh shit. Så kan der kamera ned i spawn dem der. Det tør jeg ikke rigtig at løbe ud og fronte det ligesom os andre her. Men det er da godt at se, Mr. Jaxie Boy, han ligger på toppen af scoreboardet blandt de helt store kanoner her. Det er jeg glad for. Hov, der var en, der lige reddede ham i ryggen der. Det er Tasty, der han har scoret ham med på holdet. Testament. Ui. Vi holder dem altså rimelig godt tilbage. Jeg føler, at sprogelsen med det map her er rimelig fucking... Og nu ved jeg ikke lige, hvor han fløj hen, om der er en super ninja. Og der er rimelig mega meget ninja. Men ja, det føles... Rimelig godt, det spil her. Jeg kunne også godt se, at det her map, det er måske blevet en af favoritterne, fordi det har sådan nogle meget bright farver. Lækre, ikke så mørke gange og sådan noget der. Men ja, så smed man Modern Warfare våben ind der, så ligner det stort set Modern Warfare. Ikke i god mening, fordi hvert FIFA, det ligner næsten også det samme jo. Det er jo fordi, det kører på samme engine. Det kan jeg blive ved med at nævne, men det er bare fordi, jeg optog over det. Det er endelig, de har ikke prøvet det før. Fordi Sledgehammer og Modern Warfare og Treyarch, alle sammen har haft hver sin engine. Så vidt jeg forstår. Og så vidt jeg har forstået. Så det er ikke noget, de har gjort sådan, hvor de sådan har lavet det sådan over hinandens arbejde. Man kan sige, Sledgehammer her, der har lavet det spil her, de låner jo lidt. Kan man sige, Infinity Wars arbejde. Så, men man skal tænke på, at nu det ser ud til, studierne, dem der laver spillene, de begynder at arbejde meget sammen med hinanden. Hvilket kun er en god ting, fordi for vores vedkommende, for at få det bedst mulige spil, jamen, har du tre studier, det hedder det, de der game studios, der laver spillene. Har du tre af dem, der er fælles om at lave et spil, det er kanon, og der er kommet sygt mange udviklere på det her spil. Jeg tror, der er sådan 5-7 udviklere sådan noget på det her spil. Og det er alt fra Treyarch, de er med til at lave zombies. Raven Software, de er med til at lave Warzone-delen og sådan noget der. Sikkert også sørge for, at det bliver integreret og sådan noget der. Det er bare... Det er genialt, mand. Det er mega fedt. Fordi at man har godt kunne mærke, at nogle gange så er der blevet udgivet nogle spil, som ikke helt har været færdige. Fordi at de bare har fået at vide, at det skal ud den dato her. Og koste hvad det vil. Og det er sådan lidt, de har kun de ansatte, de har. Sledgehammer her, de har vist udvidet rimelig meget. Raven, de sørger for Warzone-delen. Treyarch, de sørger for zombies. Så det bliver godt, tror jeg. Det bliver rigtig godt. Jeg har også bare siddet og waflet en hel del. Det skulle Men ja. I kan godt høre, jeg er lidt nørdet til cut. Hvad fanden er rundtabet, han og ham, der var med? Så han havde en voldsom time to kill. Sæt, men den har en høj time to kill. Den har en hurtig time to kill, den der. Er det ikke samme, jeg har? Jo. Bare med sigte på. Jesus. Jeg er fuld try lige nu. Jeg har godt nok lidt svært ved at snakke, og så try her samtidig. Øj! Skifter jeg våben i det hele. Hvad fanden laver jeg? Nej, de er jo ved at vinde nu jo. Ej. Det går jo ikke, det her. Nej! No! Tag de dog tags. Men hvor meget spiller vi til? Plejer vi ikke at spille til 65 i Klingon 5? Jamen, de er stadig ved at vinde, og det forstår jeg ikke lige helt. Fordi jeg har ham med flest confirms. Ej, hopper lige ind i folket. Jeg tror, det er en ret close quarter bane, så skulle vi ikke lige prøve en MP40 engang? En Volk, det er også en assault rifle, eller hvad? Er der ikke andre SMG'er? Hostile dogs in the zone. Jeg har prøvet den her. Den var også meget fin. Så den har 50 skud. Jeg glæder mig til at se, om sniping det bliver rimelig Gucci. Ja!
Hvorfor fanden er der hunde? Ham der super ninja, han flikker jo alt jo. Det bliver hårdt carried dem på den hold. What the fuck? Okay, vi bliver bollet i røven for at sige det meget. Meget mildt. Jesus fucking Christ, man. Jesus fucking Christ. Men hvordan det der Vanguard zombies bliver, det er jeg godt nok lidt spændt på. Fordi hvis det bare bliver en eller anden, fordi det kommer, hvis det kommer til at køre på den engine her. Det kan jeg bare ikke forestille mig. Altså Treyarch, det er det eneste, der kan finde ud af at lave zombies. Og på den måde, så føles zombies meget rigtigt. På Cold War engine. Men der har også været zombies på Modern Warfare's engine. Infinity Wars engine. Og den har bare været mærkelig. Det har den. Så. Men ja, det var andet map her. Lad os hoppe ind i det tredje map, det der Blitz der. Og så se, hvad det går ud på, fordi at, det her det bare har været helt normalt standard. Game modes på nye maps. Så, men lad os lige prøve det Blitz der. Jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver. Men jeg har lige fået sådan en liste over, hvad det er, det egentlig betyder, det der med Tactical og Assault og sådan noget der på forskellige game modes. Og det er fordi, at Tactical, det er vist noget med, at det er lidt mere sådan, kan man sige, 4v4, lidt mindre intens spiller, og kan man sige, lidt, kan man sige, mere intens kamp mod de samme spillere, hvor Assault, det så er det her 6v6 noget. Det er vist noget, der gør, at man ligesom har mere mulighed for at kunne vælge mange mennesker, man vil spille imod. Og så er der så det her Blitz noget her, som så er 12v12. Så det er vist bare et eller andet slags ord for, hvordan eller hvor mange mennesker man kan risikere at møde. Allerede level 11 med den her STG der. Så det er vist bare kæmpemæssige. Det er vist de samme baner som normalt, men så er det bare med mange flere spillere på. Lidt eller Ground War, der var i de helt gamle cuts. Det der, hvor der var 9v9 i stedet for. Så var bare 6v6. Nu er det så 12v12. På nogle baner, der er lavet lidt mere til 6v6. Men det gør måske vist lidt, at fordi i forhold til, de nævnte noget i forhold til competitive Call of Duty, så har du jo kun, der er kun 4 på hvert hold, mener jeg. Altså 5 eller sådan noget, hvorimod det er 6v6 her. Så jeg tror, det er lidt for, at man ligesom kan øve, hvordan det er at spille på som pro-hold-agtigt. Hvis man nu bare vil være 4 mand, der spiller ad gangen, så kan man køre det der tactical, hedder det. Hvor Soul så bare lidt mere standard cut. Det er umiddelbart det, jeg lige har fået indtryk af det, uden at jeg har for meget styr på det. Ui. Ui. Der var det lige reddet en eller anden af mine kammerater for at dø der. Fik på munden der. Så ja, der er egentlig ikke så meget mere i det her game mode her. Udover at det bare er en 12v12, tror jeg. Hvilket jo egentlig er hygge nok, men der er ikke så meget nyt i det game mode her. Ui, hvor fanden var der død til dig. Næsten var jeg ved at øge til. Jeg kan bare sige, det her gamemode her, det er måske lidt mere mig, fordi er du gal og smæk på, mand. Hvis man kan få special, nu ved jeg sgu ikke, om der kommer specialist bonus i, med det ikke er, det er jo så ikke et Infinity War spil, det her. Men det kører på samme engine, det kunne være sjovt, hvis der kom et eller andet. Men det tror jeg næsten, det er eksklusivt til dem. Der er rigtig med smæk på det her, hvad fanden, hvad. Jo, fast max og sådan noget der, der får man selvfølgelig attachment, der gør, man har flere skud, fordi lige nu føler man, at den er lidt tynd i betrækket. I forhold til, at man skal kunne få flere end to mand i midtmagasin. Men ja, overall. Good feelings med det cut her, kan jeg mærke. Og det er altså rimelig positivt, at jeg kan mærke det så tidligt. Nu har jeg selvfølgelig hypet op til Cold War og sådan noget der, men jeg havde lige sådan lidt, jeg havde en dårlig mavefornemmelse sådan lidt. Kan det virkelig passe, det føles så mærkeligt her, og sådan, jamen nu giver jeg lige en chance, ikke? Det er alfa. Men det her, det er altså også alfa eller betaen. Og den føles altså rimelig fucking good. Så sørger for at få alle de dog tests der. Ja, der sad kameraet der, ham der taste der. Han kan godt nok fuld sniper. Lad os lige prøve at hoppe over på nogle andre våben en gang. Hvad er der ellers? Assault Rifle, E-Tret og Burst. Er det Burst våben her? Spændende. Han fik egentlig en quad feed med det der bombardement der. Jesus. Han er altså ikke for sjov med den sniper. Jeg ved, om man allerede har levet den fuldt op eller sådan noget. Spændende. Burst våben og sådan noget. Det kunne nok også blive OP Warzone. Der er rigtig mange våben.
Man tænker, der har god potentiale i Warzone, hvis de bare har den ordentlige mængde damage. Det er det der med, at de skulle... Altså, der er meget... Der er et meget tyndt gap imellem, hvornår de er gode, og så hvornår de er dårlige. Så hvis de bare buffer med 5%, så kan den med at blive det bedste våben i spillet. Og hvis de nerfer med 5%, så kan den med at blive noget af det dårligste at bruge. Oh, den er allerede lidt mærkelig at bruge. Fordi den ikke skader så meget igen. Jeg tror lige, mange var det 2-3 burst, jeg lige fed ind i ham der. Fanden er jeg død af der. Der prøver jeg at hoppe over på en anden våben. Volk, den ved jeg ikke, om jeg fik prøvet. Der er en light machine gun her. Jesus, er det en killstreak, eller hvor med ham, der er kægt? Så ser han ud. Bro. Der er et machine gun her. Ej, kan man godt mærke, det er ikke lige mig at bruge LMG'er. Barnen havde prøvet... Du kan prøve shotgun en gang. Jo, lige når sådan en striker eller sådan noget. Den har 5 skud. Der er tracker på den her. Satans. Der er sådan nogen, der sidder og tryharder lidt for meget i det her, i forhold til, at vi bare lige skulle løbe rundt og hygge os en gang. Så er der altså lidt for meget sved på. Jamen, jeg kan ikke gøre noget der. Så er der har en shotgun, den er ikke så sjov at løbe rundt med. Hvad er det der? Og det er sådan en striker-agtig noget med kun 5 skud. Fanden, altså, er det så er det så bare et magasin, den skal i? Er det en af gangen? Jeg kan i hvert fald ikke se, at den her bliver særlig OP i Warzone i hvert fald. Eller hvad? Kunne den det, hvis man lige skifter hurtigt til den en gang, og så bare lige hjørneren her med at skud? Der må næsten være en anden form for extended mag på den. Det kan ikke give så meget mening i forhold til, at det højst sandsynligt bare lavet sådan her. Okay, jeg har 5 skud i den, og så trapper jeg 2 mand. Altså, det giver ikke mening, det der. Det er altså et longshot. Altså, skal man lægge sig ned. Okay, shotgun er heldigvis... Det er vist ikke OP at bruge shotgun, men det må også godt være lidt sjovt at bruge. Det er bare sådan noget med, altså... når den har kun 5 skud, det tør jeg ikke engang at spraye, fordi... Nu fik jeg lige ADA der, men altså, hvis jeg skal have mere end ham, så kan jeg ikke, det har jeg ikke mulighed for så skal jeg reloade det imellem. Det er ikke en gunfight, man kan vinde. Selvfølgelig sidder det bare sniper. Lad os prøve at hoppe over på snipergangen en gang. Er det bare normalt sniper, de bruger? Det tror jeg, det er. Det er det en, man silencer på, simpelthen. Spændende. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er, man kan se folk på så lang afstand. Jeg føler lidt, det er noget, at... det har man også kunne i de andre beta og sådan noget, men det har de fikset sådan senere hen, fordi de fandt ud af, det... Måske lidt for OP på en eller anden måde. Okay. Nå, der var en med shotgun lige foran mig. Skal jeg prøve nogle af de der standard nogen der? Jeg føler, der var andre våben her på. Skal de samme. Så kører den STG der igen, den er så god. Som jeg skal også kunne se blive den nye. Ligesom krig er en rimelig god meta lige nu i Warzone. Så føler jeg også, at STG'en her, den kunne blive... den er rimelig god potentiale. Jeg havde nogle favoritter dengang i Cold War, som jeg sagde, var sådan, når de blev tilføjet til, til Warzone. Så blev de rigtig gode at spille med. Jeg føler, at anden der løber efter mig, så sidder jeg og får mig for alle mulige mærkelige vinkler af. Den spiller sgu da til rimelig meget af det her. Selvfølgelig nok det dobbelte af normalt 6x6, i og med at vi er så mange spillere. På munden! Man kan i hvert fald ikke padding knife så godt i det spil her. Ej, jeg bliver... Hvad er det en sniper, han fik mig med ham der? Der er så nogen, der godt kan finde ud af quickscope allerede, det irriterer mig lidt. Jeg skal bare ud og få folk. No. Tæt på at vinde, mand. Nå. Men jeg tror egentlig, det er det for den gaming session her. Jeg tror ikke, der er så mange flere ting, jeg kan vise ud over det der Champions Hell, der som jeg gerne vil vise. Men det tror jeg, viser en anden video, hvis det er, jeg får mulighed for at prøve det. Men i hvert fald, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med den video her. Og hvis I godt vil se noget mere Vanguard content igen, så husk at smide et like og smide en kommentar med, hvad I gerne vil se. Og eller bare, I bare gerne vil se noget mere Vanguard content. Bare tjek, lav noget til os. Vi skal se det hele, vi skal se det, og snakke. Vi skal se og spille det. All good. Husk nu at smide like på videoen, og så ses vi bare i det næste, mand. Tusind tak, fordi I så med, og ja.
Følg med på alle mine sociale medier og på mine andre to kanaler, og så er vi Gucci, man. Peace.